skal du have, Erik. Det er dejligt at være i Oslo. Jeg har tænkt mig at tale dansk, fordi jeg er skandinavist, og har i dag været henne i Henrik Ibsens Museet og få lidt inspiration som en folkefjende, der sætter sig op mod samfundets støtter. Før jeg plejer at sige 3 ting, inden jeg starter på mit foredrag. Det første er, at det er tilladt at komme med opmuntrende tilråb undervejs. Det andet er, at det er meget tilladt at komme med spørgsmål undervejs, eller at spørge med det samme, i stedet for at gemme på spørgsmålet. Og det tredje er, at det er ikke tilladt under nogen omstændigheder at komme med politiske tilkendegivelser, fordi i dag skal vi ikke beskæftige os med politik, vi skal beskæftige os med facts og realiteter. Og her ser I 2 realiteter, som de præsenterede sig for verden før september 2001, de berømte tvillingetårne i World Trade Center på det sydlige Manhattan. Det her billede er taget fra New Jersey, så hvad vi har her, det er The Hudson River, og fotografen kamera peger mod øst, så det her er det nordre tårn, det er det søndre tårn, vi har syd til højre, vi har nord til venstre, vi har vest i ryggen, og vi kigger mod øst. Så dette er det nordre tårn, der blev opført i 1970, og stod der i en højde af 417 meter. 110 etager, og dertil kommer så en tv-antenne på ca. 100 meter. Tårnene vejede et godt bud er 250.000 tons. Og dertil kommer så, hvad der er af mennesker og elevatorer og ledninger og tæpper og kontorinventar. Så lad os sige 300.000 tons vejet sådan et tårn. Det er ikke så vigtigt. Det, der er vigtigt i denne her sammenhæng, det er, at 80.000 af disse tons var stål, fordi tårnene var bygget op som alle store amerikanske skyskrabere omkring et stålskelet, i de her tilfælde en kerne af stål og en periferi af stålgraver. Det vender vi tilbage til. Jeg skal lige give jer en fornemmelse af dimensionerne af den stålkonstruktion, vi har med at gøre. Så det her er et billede under tårnenes opførelse, som jeg vender tilbage til senere. Der stod de så indtil den 11. september 2001, hvor der var et fransk tv-hold ude i gaderne og lave en film om en såkaldt rookie. Det var en brandmand, som var i lære. Og de havde gået rundt efter denne unge mand et stykke tid, og der var ikke sket noget. Så om morgenen på den brandstation, hvor de var, der kom der så melding ind om lugt af gas i en af gaderne. Så det vi skal se her, det er faktisk selve chefen for brandstationen, som rykker ud for at undersøge, hvad der denne her anledning. It was 8:46 in the morning. And then we heard a plane come over, and in Manhattan, you don't hear planes too often, especially loud ones. Klokken var 14 minutter i 9, og det var det nordre tårn, kunne vi se, der blev ramt først. Det var det med antennen. Så gik der 17 minutter, og så skete der det. I've seen it from the front angle before, but not from this angle.
56 minutter indtil lige før kl. 10. Og så sker der det her. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents, and you can see the two towers. A huge explosion now raining debris on all of us. Og det var det Søndre Tårn, der blev ramt sidst, der gik ned først efter 56 minutter. Jeg har den samme begivenhed i en anden optagelse her, hvor vi kan se, hvordan det faktisk begynder at dreje. Here we go right here. This is, I mean, when you look at it, the building has collapsed. That tower just came down. Let's go to Bob Bazell, who was at St. Vincent's Hospital. Så skal vi frem til klokken 10:30, hvor der så sker det her. Man kan se, at antennen går ned først, hvis man er dygtig. Igen har jeg den samme begivenhed i en anden optagelse, denne gang taget over fra New Jersey, så man kunne på lang afstand, så man kan se, hvor afsindig høje tårnene var. Men det er faktisk ikke det, vi skal tale om, i hvert fald den første halvdel af mit foredrag. Fordi indtil for 4 år siden, der troede jeg, at World Trade Center bestod af de 2 tvillingtårne. Men det gør det ikke, eller det gjorde det ikke. World Trade Center var et rigtigt center. Der var 7 bygninger her, og her ser vi, det er det nordre tårn, hvor flyvemaskinen rammer først. Det søndre tårn, hvor flyvemaskinen rammer lidt senere. World Trade Center 3, 4, 5 og 6 var relativt lave bygninger, mellem 9 og 22 etager. Men bygning 7, World Trade Center 7, som ligger herover, var en kæmpe stor bygning. Den ligger på den anden side af en lille gade her, der hedder Vesey Street. Her er et fotografi taget af det samme område. Vi har 1'eren, vi har 2'eren, vi har 3, 4, 5, 6, Vesey Street og bygning 7, som lå herovre. Og det var også en kæmpe stor bygning, i hvert fald efter danske forhold. 186 meter høj og 4-7 etager med en grundplan lidt mindre end en fodboldbane. En moderne, der var yngre end de 2 tårne, der var færdig allerede i 1987. Og her ser vi nordsiden af bygning 7 på et tidspunkt, hvor det nordre tårn er blevet ramt, og det sydre tårn er ikke blevet ramt. Meget flot bygning, brun marmor her på facaden. Og hvem boede i bygning 7? Ja, der var selvfølgelig nogle kommercielle virksomheder, som ikke er så interessante. Den vigtigste var et vekselærfirma, der hed Salomon Smith Barney, som havde de øverste 20 etager af bygning 7, så derfor bliver bygningen nogle gange kaldt The Salomon Building. Men de flytter videre til regeringskontoret her er mere interessant. Kommissionen for ligeberettigelse er måske ikke så vigtig her, men Forsvarsministeriet, Department of Defense, Pentagon, Skattevæsenet kalder vi det på dansk, CIA havde deres New York
undercover hovedkvarter, hemmeligt afdeling i bygningen. Det blev først afsløret et par dage senere i New York Times. Secret Service havde det største kontor uden for Washington D.C., og Secret Service er en meget vigtig institution i den amerikanske magtstruktur, fordi det er faktisk dem, der får magten, hvis man ikke ved, hvor præsidenten og vicepræsidenten er. Så hvis der sker en katastrofe, og både præsidenten og vicepræsidenten er ud af spillet, så er det Secret Service, der bestemmer alting. Og de bestemmer også, hvor præsidenten og vicepræsidenten skal opholde sig. Så hvis Secret Service siger til præsidenten, at han skal gå, så skal han gå. Og hvis de siger, at han skal blive, så bliver han. Security and Exchange Commission er interessant. Jeg ved ikke, hvad I kalder det på norsk, men på dansk vil jeg kalde det en mellemting mellem børstilsynet og bagmandspolitiet. I Danmark har vi sådan en særlig politiafdeling, der tager sig af korruption og svindel. Og det er det, som The Security and Exchange Commission gør. Den beskæftiger sig med alt, hvad der hedder korruption og svindel i det amerikanske forretningsliv. På det tidspunkt havde de mellem 3.000 og 4.000 uafsluttede sager liggende. Det er blandt det meste af WorldCom-skandalen, og hele WorldCom-skandalen, og det meste af det, der hedder Enron-skandalen, hvor der jo en hel masse penge, der forsvandt. Der var på 23. etage noget, der hedder Office of Emergency and Management Security, og den kommer vi ikke til, den har vi ikke så meget tid til at kigge på, og det har I jo lige hørt Griffin tale om i det forrige foredrag. Det var det med Barry Jennings. Det var det, han. Og så skal vi se, hvad der skete 7 timer efter, at det Nordre Torv var styrtet sammen. Det var bygning 7. Der er flere optagelser af sammenstyrtningen af bygning 7. Jeg viser her i begyndelsen kun 3. Specielt denne her, hvor man kunne se, hvor afsindig høj, stor bygningen var. Det er jo ikke sådan en lille pjatbygning. Den er 3 gange højere end den højeste bygning i Danmark. Og denne her optagelse er taget fra Midtown Manhattan. Og hvis vi skruer lidt op for lyden her. Here we're going to show you a videotape of the collapse itself. Now we go to videotape the collapse of this building. Amazing, incredible, pick your word. For the 3rd time today, it's reminiscent of those pictures we've all seen too much on television before when a building was deliberately destroyed by well-placed dynamite to knock it down. And den person, der taler her, hedder Dan Rather, og han var news anchor, som det hedder. Han oplæste nyheder på CBS i 40 år. Altså han er ligesom godfather af amerikansk tv-nyhedsoplæsning. Men det var en af, han kom på pension hurtigt efter det her. Det han sagde, det var, at det minder om de billeder, vi har set, hvordan man river bygninger ned med dynamit. Når bygning 7, den lagde sig ned i sådan en lille bunke, vi kan se her, cirka 20 meter høj, 2 etager, uden at der skete nogen skade i de bygninger, som der ligger ude omkring. Der er måske røget et lille hjørne af den bygning hernede, men ellers er facaderne intakte her. Den falder simpelthen fuldstændig lodret ned. Her ser vi et fotografi af det samme område sydfra. Så det her, det er den bygning, som der er lidt beskadiget. Der er ikke sket særlig meget her. Og det der er tilbage her, det er faktisk kun det stålskelet, som hele bygningen er bygget op omkring. Der er ikke nogen vægge, der er stort set ikke noget som helst andet tilbage i selve stålrammen, som vi kommer til at beskæftige os meget mere med. Jeg putter lige det her billede ind for at illustrere det fantastiske ved, at denne høje bygning simpelthen styrter lodret med. Det er jo taget på et tidspunkt, hvor alting er godt, men det er altså en bil, vi har hernede, så der er et godt stykke ned. Og så lykkes det altså huset at styrte sammen og lægge sig inden for det område, som dets egen grundplan var.
Hvor mange ble drept? En ved selve sammenstyrningen. Ja.